Velkommen til Jeg håber, I nyder videoen. Han er ham der præsidenten. Hvad er det for nogle spørgsmål, du stiller? Nej. Hej. Super. 8. Jeg skal op igen. Spille PlayStation, gå ud for at lege eller se TV nogle gange. Rasha, Neo plejer en gang at spille PlayStation eller også er ude at lege. Faktisk 11. Jeg skal begynde i 5. Okay. Og så mig 10. Så går jeg fodbold. Hej. Sylvia. 6. Jeg går fritidshjem. Det er sådan noget, hvor alle går rundt i sådan noget tøj. Man skal klæde sig ud, og så klæde og tynde som dyr eller djævel eller sådan noget. Og så lige pludselig får man noget af klæden og tynden ud. Hvem der slår det meste ud, de er klædetrækkerne. Hvem der slår det helt ud, de er kongen. Hvor man hygger sig i aften og får nogle gaver i jul og sådan noget. Og så fejrer det, og så får man bare gaver og det og hygger sig. Ved du, hvad ramadan er? Nej. Eller en hel måned, kan man sige. Hvor at alle muslimerne faster. Man spiser ikke i sådan et par timer, og så når det bliver nat, så man bare spise. Man kan, altså hvis man er cirka 14-15 år, så er man faktisk, så skal man faste. Det går ud på det der hvor man skal prøve at have følelsen som de fattige. Spise, man må have lidt drik, og så må man ikke mere. Man må læse notte og læse meget, så man må alt bortset for høre musik og alt muligt andet. Ja, for det meste er jeg indenfor, fordi hvis jeg løber for meget, så bliver jeg endnu mere sulten. Det er jo ikke noget. Der er fest. Ja, når man faster, så må man jo ikke spise vel. Ellers man må heller ikke høre musik. Eller dans. Hvad er det? Aftari, når man åbner fast. Alt muligt? Det ved jeg ikke så meget. Det ved jeg ikke så meget. Hun laver food talk, og ellers laver hun... Ja, hun laver ellers det der... Ja, hun laver... Ja, det er mad, der skal laves. For eksempel... Gime kebab eller shami kebab, eller hvad der nu end skal laves. Hun laver samosa og pakora, og så ligger hun nogle gange en mini-stak eller sådan noget gulerod. Og så laver hun også bøger. Han sælger koraner. Flyver, redder mennesker, kæmper for bøder og har det sjovt. Jeg tror, han er sanger, Ja. og jeg tror, han spiller også golf nogle gange. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke så meget. Ja. Ved du, hvem han er? Hvem? Abdul Wahid Pedersen. En vej. En målmand En målmand? til håndbold Okay. Hvor spiller han? i Danmark. Han er en pige. Ja. Hun er lidt langt hår, og hun er målmand for Danmark. Og hun er også god til målmand. Rigtig noget at glæde sig til. Det er jo bare at spise noget bagefter. Rigtig mange gange går jeg bare ud og lege, så mange timer på timer at lege med mine venner. Ja.
Og nogle gange spiller jeg også PlayStation. For det meste prøver jeg at lege udenfor, altså hvis det ikke regner, ikke også? Ellers spiller jeg fodbold, cricket. Hvad sagde du? Jeg tror, at det er færdige. Gør du? Husk at donere penge til de fattige børn. Ellers kommer jeg efter jer. Det gør jeg også. God ramadan! They've got possession out in the wide. Gør en forskel i dag. Rather than just dreaming his lines. Gør en forskel i dag. Hjælp børnene. Jeg vil gerne komme til. Det er min! Today, they've got to be careful because this referee is a stickler for discipline, shall we say. Quite often I've seen him. Nej! Han brændte straf! It's going to be a throw here. Jeg skal gøre en forskel i dag. Hjælp de fattige børn. Tak for det, Isabel. Husk at donere. Tak for det, Isabel. Husk at donere. You came to me in that hour of need, when I was so lost, so lonely. You came to me, took my breath away, showed me the right way, the way to lead. You filled my heart with love, showed me the light above. Now all I want is to be with you. You are